Jeg hedder Louise, jeg går på højskole. Jeg har lavet nærmere at skrive. Så får man faktisk. Så tegner I, ved du hvad? Lige det, I ser. Ja. Og simpelthen befriede solen og sætte den op til havoverfladen og afleverede den til fuglen igen. Og den her cirkel, den her med... Jeg ved ikke, hvad det er. Du skal bare tegne den vel i stedet. For eksempel der, så kan du nå. Ikke? Ja. Så bliver det jeres bronzealder.